Skype nu. Må vi snart høre nyt fra jer to over there. Knus og kys fra din egen lille mor. Hej Maja, tak for sidst. Hyggelig med Skype. Næsten som om du var med til mormors fødselsdag. Vi har besluttet at holde Bukke Klanfest Sankt Hans aften, lørdag den 23. juni fra kl. 14. Vil du tjekke, om du og Nico kan der? Kys. Hej Maja, har du været til Sinéad O'Connor-koncert? Hende kan jeg også godt lide. Kys mor. Hej Maja, vi så lige på tv, at en voldsom storm Sandy truer New York. Er I blandt de, der skal evakueres? Kys mor. Hej Maja, vi savner at snakke med dig. Kan vi skype søndag kl. 17 dansk tid? KH Ulla. Skype nu. Nej, men så synger vi ikke mere lidt. Men det gør vi altså da ikke. Skal der holde to? Salme 121, den har vi sådan set prøvet til. Er det to? To vers. Ja, to vers. Hvorfor har du ikke det samme? Styrk og folk. Du skal ikke begynde at synge det vers bagefter det sidste. Så får vi en solo til nord på bøj her. Det er kun to vers. Bøj og styrk. Okay. Bøj og stræk, kunne vi kalde det. Salme 121, det tager vi bare første og sidste. En fod vil han ej lade vakle, ej blunder han som bevarer dig. Nej, han blunder og sover ikke, han som bevarer Israel. Ikke mere. Nu beder vi. Vil du ikke synge med på det? Nej. Jamen, vi skal ikke synge sådan. Det er kun for, at I Vi skal bare lige høre, hvad I lavede her sidst. Ja, vi var ude. Så kan I blive inspireret.